Jeg tager noget ro om morgen. Jeg tager noget ro, mens jeg er i dag. Ikke en rød, men en hvid. Det vi kalder for den hvide amarone. Amarone bliver normalt rødvin, men den hvide amarone, det er en hvidvin. Bedst anmeldt i klassen. Rigtig gode point fra både bare god mad, vinavisen, flaskehalsen. Hvad er det, de vil med? De vil med det her, den er lavet på amarone-metoden, hvor du tager dine druer, lufttørrer dem. I det her tilfælde, der er det chardonnay. Den kan vi godt lide. Det gør, at den bliver sådan rigtig lækker cremet. En anden ting, den gør, det er, at du får en perfekt krop. Sagde han det? Ja, det sagde jeg. Perfekt krop. Hvad er det? Det er der, hvor vi har rigtig god balance mellem sødmen og det syrlige og det tør. Hvor den ligger lige det der magiske midtpunkt, hvor vi siger, det her, det kan vi godt lide. Det vil vi gerne have noget mere af. Det kan vi have. Prop den op, når solen skinner, sæt dig på terrassen. Bare sidde og hygge. Det er det, den kan, det her. Så klar anbefaling herfra. Galante Bianco. Ja, den kan jeg godt anbefale.